Hej. Jeg får ofte spørgsmålet, hvad er Dorte og Ejners univers egentlig? Det kan jeg godt forstå. Dorte og Ejners univers er et sted, hvor man kan booke en session med mig. Det kan vi kalde det et rum kun for dig og mig. Hvor du kan stille de spørgsmål, der går dig på. Vi kan tale om, hvordan er det at lære at manifestere. Kan du mærke dig selv? Hvad foregår der hjemme? Hvad foregår der på arbejdspladsen? Hvorfor er du træt? Hvorfor bliver du syg? Hvorfor er det svært det der med penge? Det er nemlig svært for rigtig mange mennesker. Hvordan lever du din drøm? Og det, der er min ekspertise, det er at stille en masse spørgsmål, så du finder de svar, som kan være svære at grave frem, når man sidder med det alene. Det er et univers, hvor man køber en enkelt session ad gangen, 280 kroner. Der er ingen bindinger, der er ingen forløb. Du vælger, hvad du har brug for, og så kigger vi på det fra gang til gang. Derudover så har Dorte og Ejners Univers startet en Facebook-gruppe, en lukket gruppe, hvor vi kan gå lidt dybere omkring det her med at lære at mærke sig selv og blive bedre til at bruge sin intuition. Det, der er mit speciale, er, at jeg har manifesteret altid. Det har interesseret mig rigtig, rigtig meget. Jeg er meget, meget intuitiv. Jeg har gået på klavianskole, og jeg har healet og healer. I øvrigt er jeg uddannet zoneterapeut. Det interesserer mig alt det her. Hvad er det, der foregår mellem himmel og jord? Hvad er det, der foregår mellem to mennesker? Kommunikation interesserer mig også rigtig. Jeg læser rigtig, rigtig mange bøger. Og med baggrund i at have stiftet bekendtskab til mange sider af livets udvikling, så er det, at jeg nu gerne vil dele min erfaring med dem, der har lyst til at arbejde med sig selv og kigge indad og lære at bruge sin intuition, lære at manifestere og leve et meget mere let og glad liv i dag. For det synes jeg i den grad, vi har brug for. Vi har brug for flere glade mennesker i denne her verden. Og hvad er så Ejners speciale? Jamen Ejner, han er super dygtig til at klippe de her film sammen, til at lave noget markedsføring, til at undervise i Zoom. Han kan helt passe med YouTube. Altså er Ejner den tekniske del af Dorte og Ejners univers. Men du kan også købe sessioner med Ejner, hvis du har brug for at lære noget mere om Zoom, YouTube eller hvad han nu end kan hjælpe dig til, når det ligger i de genre der. Så ræk ud. Vi er lige her. Prisen mener vi er til at overkomme. Vi har sat den, fordi det skal være muligt for alle at få, jeg kalder det, at profitere af vores erfaring, som vi selv jo har betalt dyrt for og rigtig gerne nu deler ud af. Så jeg håber, det giver lidt mere forståelse og klarhed omkring, hvad er Dorte og Ejners univers. Har du spørgsmål? Spørg. Skriv til os. Har du brug lyst til en session? Skriv til os. Spørg. Og har du lyst til at deltage i vores lukkede Facebook-gruppe, så er det 49 kroner per måned. Og så har du adgang til en masse viden. Du har mulighed for at optræde anonymt derinde. Og så tager vi i øvrigt det glade liv, lige som det kommer, og deler det rigtig gerne med nogle flere mennesker. Så med alt det her, god dag, glad dag. Husk, at det er nu, du skal leve din drøm, for om lidt kan det være for sent. Hej. Så CSL.